Når vi arbejder med farten på serven, så er det meget om, hvordan vi vælger at accelerere til allersidst, når vi rammer bolden. De fleste kan uden de store problemer lave en langsom serv, men det med reelt at lave en hurtig serv, som også lykkes, det er lidt mere udfordrende for de fleste. Der er et vigtigt nøglepunkt her, det er, hvor vi rammer bolden i forhold til bordets højde. Hvis vi forsøger eller kommer til at ramme den for højt oppe, så vil den blive høj, og vi kan ikke lave den hård og få den til at ramme samtidig. Så det er utrolig vigtigt, at for at vi kan lave de hurtige server, at vi så kommer helt herned, før vi rammer. Og ja, det kan koste en belægning i ny og næ. Det hører med. Det er vigtigt, at vi tør vente, og bolden er på vej ned og rammer helt hernede. Derudover er det vigtigt, at albuen er foran min krop, sådan at jeg har plads til at trykke her. Jeg vil forsøge nu at lave en hurtig serve, og jeg kaster bolden op, når den kommer ned her, så jeg forsøger at ramme den så sent som muligt og diagonalt med fuld fart. Forskellen på den hurtige og den langsomme bliver selvfølgelig, at vi rammer bolden med en helt anden fart, når vi vil lave de langsomme server. Men de er vigtige nok, for hvis jeg på den ene side kan serve diagonalt hårdt, så er det rigtig smart, at vi samtidig, eller nogle gange kan serve kort langsomt herover. Når vi rammer den langsomt, så bliver det mere skubbevægelse. Hvis jeg er på serven, og så længe der ikke er skru i, så jo tættere vi kommer på nettet, vil gøre, at serven bliver kort. Jeg kommer ind her og rammer bolden langsomt på vej nedad. Der er stadig ingen skru i de her server. Det er bare at snitte bolden.